Hej og velkommen til den her lille video. I dag det er sidste uges challenges i sæson 9. Så det vil sige uge 10 challenges. Og de var sådan okay nemme faktisk. Der er ikke rigtig noget besvær der. Jeg lige finde dem her. Der. Det eneste jeg ikke forstod dengang jeg skulle læse dem her. Det var den her. Det forstod jeg ikke helt meningen med. Men det var de der. Der er sådan nogle plakater bevæger. Der er sådan nogle, ja, plakater bevæger sig. Som ligesom hentyder til det der event, der kommer med robotten og sådan ting. Så det er det, man skulle besøge, og den kunne man bare besøge alle sammen ved et sted. Jeg troede, man skulle sådan rundt og besøge en hver sted. Det skulle man ikke. Men ja. I får se det i videoen. Yes. Nu så ad. I vil komme til videoen selvfølgelig. Kode kønne ind i itemjobben. Det er noget til lige at nævne. Og så må jeg også gerne abonnere, hvis I ikke er glad at gøre det. Og eventuelt like videoen. Det vil jeg sætte stor pris på. Men nu vi starter videoen også. Yes. Men du mangler vel så heller ikke så mange fortbikes nu. Du kan altså. Nej, jeg er rimelig up to date. Jeg tror, jeg mangler 3. Ja, ja. Oh, den lame der. Hvad laver den der? Det er ikke. Der er en på et bål. Det var ikke lige det, jeg havde på. Der er ikke noget bomben her. Der var en. Af alle blå ting er det nok den, der skader allermindst. Ja, det tror jeg faktisk, du har det. Ah, jeg tror, at en big shield det er oppe af også. Det er også deroppe. Det er faktisk ja. Også deroppe af. Vi skal også search armor crates. Åh, oh, ja, det er single match. Det er rigtigt. Hvorfor reagerer jeg oh my god, Siri, det tager det. Siri, din retard. Nej, se, hvad fanden søger den nu efter? Nej, look. Du kunne også søge efter et eller andet. Husk mig som borger på noget. Hun har selvfølgelig skjoldt os. Skyder nogle proximity derovre, hvis du har brug for det. Han står ud. Er der båler? Nej, ja, jeg har lige båler, ja. Han er low nu, ham her. Han er død. Der er folk her. What? Han havde mange mats her med her. Ja, det havde jeg ikke. Au, jeg ikke lavet mats. Oh shit, han er lort ham her til gengæld. Ja, der er to der. Der er ingen mats. Han danser bare. Jeg tror bare, han vil dø. Er det ikke to? Jeg tror bare, han er. Jeg ved ikke. Han hopper lidt rundt. Okay, han er venlig. De er venlige. Okay, så går jeg det her over og klarer den her. Jeg tror ikke, de gør noget. Okay, så går jeg også over. Er det her? Nej. Jo, den er herovre, tror jeg. Vent, hvor er den? Ej, nu skyder de fat. Kære, wow. Skyder de efter den nu? Ja, vi gør ham den ene. Så får de bare med proximity. Hjælp! Han er ramt, for ikke mere. Han er ikke mere skjold ham den ene, der har den røde. Han er headshot, han har 50 HP. Det er selvfølgelig højt, at du ikke rammer den. Men jeg kan ikke se ham. Hey, knocked. Kommer. Jeg er også knocked. Okay. Så popper jeg lige. Du er lige så civiliseret. Jamen det er også det. Han firstede mig, bare lige. Nice. Så kan jeg så nå ind i Paradise og få dig revivet, så kom herud igen. Så må vi lige finde ud af. Jeg så, om I kommer ud en anden gang. Kæft nogle cons! Det var nogle cons, ja. Jeg tjekker lige hurtigt, hvor den er. Ja. C2G. Er det dem? Ja. En nede under mig. Au, han skulle lige skalle mig derinde. Selvfølgelig skulle han det. Han er headshotet. Idé. Nice. Hvad lagde der ellers? En minigun, den tager jeg. Det var en drenge. 900 skud. Der er en laser derovre. Hvor er jeg? Nede. Hey, nok. Nice. Fed. What the fuck, jeg så ikke nogen. Det er derfor, jeg tager minigun nu, fyr. Det her, jeg plejer at kalde pisse hammer, er uheldigt. Nej, ikke her.
Der er to tilbage. Ja, de er hos mig. Oh, wait. Åh, det er nederen. Det er nederen. Det er kæmpe nederen. Der kan jeg ikke bygge. De siger jo, man havde at se det. Let's go, champ. Jeg kan ikke bygge her. Jeg kan ikke bygge. Fuck. Jeg kan ikke købe tændt før. Jeg kan ikke. Let's go! Okay, hvad rammer han der for med den der? Fuck, heldigt. Du er 3 HP. Han rammer dig for ingenting, jo. Ej, jeg kunne jo miste nogen. What the fuck? Hallo, er den der, der hans shotgun har jo snittet dig? Ja, jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg synes ikke, hvordan jeg er i live. Nemt. High kill game, jeg fik hvor mange... Jeg fik 8. Jeg prøvede bare at sætte væk. Men hvad andet sted, jeg prøvede at sætte væk, der kunne jeg ikke sætte nogen på grund af de der dumme... Ja. ...buer der. Det er også det. Hvorfor er det, de ikke bare bliver cancelled, når man ja. Sætter sådan... Det er pisset, Jan. Oh, great. Da, var der mats. Men fik du launchpad? No. Han er laser, ham der. Han fik fuld skjold, men han har ikke mere skjold nu. Hvor er han henne? Han løb ind øst i den her bygning her. Der er han piler. Den mini her. Ah, han har ikke mere skjold. Fint nok. Nice. Folk, de angriber jo ikke, de bliver kun... Det er jo folk, der angriber. Ja. Ja, jeg har besøgt to her. Man skal bare besøge dem. Og der er tre, faktisk. Ja, der er tre her. Jeg tror, der er flere oppe også. Hvem har jeg den her nu? Ja, det er også det, jeg tænker. Og så den sidste, den her. Perfekt. Jeg tænkte, der var sådan en hver sted, eller sådan noget, man skulle tage. Sådan, nu har jeg dem alle sammen. Tror jeg. Nej, det er ikke min tror. Åh, det var det. Åh, man. Nice, nice. Hvorfor han er ikke død, ham der? Lige ved. Fight, you're not dead. Oh, shit. Jeg skal bruge for lidt hjælp. Der er nok en. Stå på afstand, skal du. Kønne herovre, her. Oh, fuck, der er en, okay, en inde ind i huset. Oh, fuck, det er der. Okay. Jeg har en. Skal jeg tage en kopper den med til dig? Der er en her med mig. Han er nok. BTS. Pickaxe. Jeg har en combat med til dig, Køben. Jeg har en combat, her bare du. Kæft, han er dårlig. Han mister ikke. Jamen, der er ikke en, som skulle miste en drumgun. Du er ikke død, siger du. Nej, det er somehow. Jeg ved ikke, hvordan han ikke. Så tager jeg lige to sløbs med til dig i stedet for en combat. Okay. Oh. Skal jeg være kansen, da... Okay, de skyder på mig også nu. Jeg lader være med at skyde efter dem. Og det viser at være en fejl. Ja, altså jeg kom til at skyde efter dem, for jeg fik et chok. Og så lader være med at skyde efter dem, og så skyder de videre efter mig. Og så må jeg jo så... Så må du så desværre dræbe dem. Ja, det er hvad der sker. Det er en kæmpe lame lige nu. Jeg smed en John Wick gun for at holde tre forskellige shields. Start memory game. Jeg skal lige se. Hvor mange point skal man have? 4. Nice. Der var lidt for en kant på nighten der, men... Sidst vi prøvede at få venner, der gik det galt, så jeg tænkte, jeg må hellere være sikker. Ja, altså, det er deres skyld, at vi ikke har tillid til folk. Ja, det er faktisk. Er det faktisk de andres skyld? Det er det. Der løber jeg rundt og finder armen, Voxes. Jeg smadrer bare de her dinoer der. De giver bare ikke mange mats. De giver ingenting. Smadrer dinoer der? Er der en armorbox herovre? Ja, det er der. Det var Nej, jeg smadrer en armorbox. Fucking kan jeg. Det er faktisk dumt. Jeg havde ikke set, der var nogen på det bord. Smadrer på bordet. Der står en armorbox på dit bord. Og det vækker minder. Og jeg smadrede det. Du havde en combat. Ja, også det. Og du havde en combat. Adding in my sock. Riding on a cock. Øj, jeg fik et chok! Hvad er det? Det er det på en mand, eller? Ja, to mand. Øj, jeg fik et chok.
Du er næsten død, mate. Ja, en af de er gode eller ej. Og det er de. Det kan jeg afsløre for. Jeg har ikke et godt aim. Det kan jeg også afsløre for. Jeg fik et kæmpe... Jeg gik sådan og kiggede sådan... Fuck, hvor dårlig. Ja, jeg så ingenting. Jeg lader mærke til, hvad var det, der var derude? Det var den der gris, den ved Loki, jeg kunne se. Så gik jeg kigge på den, og så lige på bum, så blev jeg snipet i hovedet. Du havde også en. Ej, det er simpelthen uheldigt. Så bliver jeg lige OP-gud her. Der er så meget loot, der bare ligger sådan midt på jorden. Det ene dag, der fandt jeg sådan alt, der lå på jorden, det var bare nærmest shield. Jeg kom bare herfra og var en lame. Nå. Jeg har 4 armor grades. Jeg lægger nogle 5 her. Så du er bare i det ene hjørne. Ja, der er mange. Jeg tror ikke... Ja, det er ikke meget markeret. Nej, der er rigtig mange nu. Jeg har 7 nu. Og der er den her. Der er rigtig mange. Jeg har ikke engang taget det ene hjørne endnu. Og hænder, miner... Hvad så? Ui! Og du kastede bare på det samme. Ja, jeg skal ikke bruge den. Okay. Den er så dårlig. Ja, den er ikke så god, som man troede. Vi skal til spille. Og vi skal langt. Gør vi det? Jop. Jeg vil til, hvad hedder den? Strømmen. Ja. Er du alene deroppe? Jeg er første aid, jeg døde for. Easy kill. Sådan en revolver. Jeg skulle have drukket mit shield ind. Ja, nu har jeg nogen... Jamen, jeg ramte ham en gang. 23. Okay. Ja, han ramte også. Hvor tager det mig? Pickaxe damage. Det er rigtigt. Det er faktisk meget. Det gjorde hun også. Det er meget. Sådan. Jeg havde en ekstra våben, det havde hun nok ikke. Nej. Jeg fik den ned på 40 HP dog. Ja. Jeg havde en tag. En god tag. Den gad ikke gøre det så meget. Så må jeg gerne vælge at have det. Jeg har ikke noget våben. Der er ikke noget våben. Jeg har jo gået for at metal. Game. Hvad? Ja, det er præcis. Det gjorde min også. Hvad er det to af dem der? Eller den der? Jeg så, der var en, hvor den bare skiftede kun hårde på. Det var super mærkeligt. Ja, jeg kigger ikke mig en her. Han død. Nice. Altså, jeg har stadig ikke fundet noget våben. Der er ikke nogen våben heroppe. Jamen, han skal også bare pickaxe i skyen. Okay. Han står og lader. Nå. Du kan ikke pickaxe i pønder. Nej, men jeg havde ikke nogen våben. Jeg kunne ikke komme ind til ham. Han er 17 HP! Han skulle faktisk bare pickaxe. Wow. Der er jeg sgu nok død her. Ja, det er der også. Der er ikke noget rundt først. Nope. Og jeg må snipe ham der, så jeg prøver at komme af. Det var altså ret nemt sniper predict. Yeah, true. Wait, what? What? Wait, what? Hvad? Jeg tror, du klippede kanten og rønnede. Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Ej, det er unlucky. Det... Nu ved jeg, hvorfor du ikke gad at flygte før. Kan du fandme ikke finde ud af? What the fuck? Fuck underligt. Ej, det er så... Okay, what? Der er en mere. Jeg kan ikke komme op til ham. Tror jeg. Der er en her nu. Jeg kan ikke komme op og kille ham, det er lidt uheldigt. Ja, ham kan jeg pikke. Ham kan jeg pikke. Sådan. Ja, jeg er god. Du er fint på den, mand. Du er fint. Okay, set en trap. Han er inde. Der vil sætte en trap. Der vil den gerne sætte traps. Okay. Du misser lige. Nice. Isser. Okay, ja. Og den anden, han er igen ramt på skjold. Jeg er uden skjold. Han er en combat. Han er nok. Den anden er ramt 100. Jeg vil lige have hans combat. Der kommer han. Nice. Ej, det var måske lidt jøgn, det der. Han var lige hovedet på mig. Ej, jeg er død. Fucking hell. Ja, så rammer. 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 Okay, jeg rammer ham hvid der efterfølgelig. Mange lige på han tilbage. Sødt. Wow. Det er med havet som baggrund. Havet.
Flyvende farmor. Hvad? Flyvende farmor. Du er så smuk med havet som baggrund. Uden dig vil mit liv stå på bunden. Yes. Hvem er du klar? Jeg er en ramt lidt, men han har taget en shotgun. Jeg kommer op. Hvor er du? Du er på en AK og lort. Giv mig den shotgun. Nej, det var det ikke. Jeg har en anden her. Oh shit, kom op. Jeg er fin. Jeg er en held. Kæmpe held. I can be my hero, baby. Jeg har Chuck's places. Doom virker bare ikke. Gør mit heller ikke. Han er allerede low. What? Okay, mit plume er rigtig dårligt, men han er død. Hans ven er også død. Og det var derfor, han bare stod og hardpeakede med, okay. Havde han hævesniper eller? Ja. Jeg kan ikke gøre sådan en skråning op ad bakken nede ved divet. Nå, nej. Jeg er jo nogen steder her, du er. Der er jo en bag mig. What the fuck? Så er han ude i zonen bag mig. Så er han ude i zonen bag mig. Hvad fanden har han engang? Der piger over nede vest. Rykker han der? Han er helt... Kæft en laser. Jeg kan lære det. Der var blumet ikke skidt der. Ej, to gange headshot og en bodyshot med spray. På tre eller fire skud, så det er jo fint. Ja. Tilbage til den her. De kan jo ikke... De kan alligevel ikke se os, hvad vi prøver. Ja, det er det. Okay. En arm 150. Om bag det er tre år øst. Der er det her, ved. Ned med den, ned. Kom ned, ned. Ah! Og spis. Oh, fuck. Ah! Jeg ved ikke, om jeg nåede. Jeg fik træet. Jeg hader, når det er sådan noget ujævnt terræn, man skal kæmpe i. Det bliver nemlig bare sådan noget her med boks. Har du stadig bowler derovre? Ja. Pænt nok dernede. Er ikke launchpad, har vi? Nej. Ja. Ingen han ved Amazonen der. Kan vi lægge pres på ham der? Ja, prøv lige så, om han ikke peaker igen. Det gør han. Selvfølgelig gør han det. Jeg kan lige hvor trappen er. Jeg lige mærke på den. Ja. Og her. Der, han er i hvert fald her den ene. Der er ikke for det. Er turret? Okay. Han er ikke for det endnu. Ja, der er han. Ja, han er bare der. Okay. Hans mate han er. Åh, han er her. Han står bare større fejl, bare. What? Wait, what? Jeg bruger et helt magasin i hovedet på ham, mand. Jeg ved ikke, hvor trappen er. Oh, fuck. Er det... Ja, jeg blev følt af de andre. Der hygger de jo så. De snipede mig kraftigt. Og vi skal herhen. Hvad fanden, hvor prøver jeg mig? Ready for this. What? Han tager lige airdroppet? Det er overskud. Hvor er han henne? Han er lort. Shotgun kødde. Det er jo ikke sjovt. Det er jo ikke sjovt. Vi skal... Ja... Okay, ja. Okay så. Det er faktisk sjovt det her nu, for det er meget sjovt. Kønne min grådudløber! Åh shit, nej, ej. Jeg er ked af det nu, fint. Nice. Nice.